Har du lige sikret os afstand på 10 meter her, eller? Hvis du bare så sikrer os afstand igen, så skal jeg sgu nok gøre det igen. Ja, tror du sikrer os afstand her? Det er det sygeste, jeg har været med til længe, mand. Nå, men det var så den wave, eller? Det var 4 skletter her. Ja, det var 4 skulls. Der er vand, eller jeg lyd hernede i bugten hernede. Tror jeg. Er det oppe, eller hvad? Er det over ved dig? Der er også musik over mig. Der, jeg kan lige op og tjekke. Det er med at fish, bare stå på afstand, så bare rest, suicide, rest, suicide. Hvad er det her? Hvis du bare kommer op, der er en kæk med. Jeg er bare lige op af masken, så er kækken her. Og tag det af dig. Jeg tager den bare her. Det er bare lige den. Kan du komme ind og rest igen, eller? Nice. Nå, der kommer over med to, man. Nej. Nu skal der fandme være fart på, bro. Så er det væk. Jeg skal bruge et rest mere.